Til det, så vil jeg gerne vise jer vores værktøj. Det her, det er et eksempel på nogle kopier, der er blevet sat op. Og man siger, jamen her kan jeg fuldstændig med det samme se, hvor mange likes er der kommet ind i den periode, som jeg har sat op. Fordi den kører på perioder, så du kan også bare tage den og akkumulere. Hvor højt er engagementet, og er det positivt eller negativt? Det er helt overordnet, det er en marketingchef, hvis de skal holde øje med jer i semi-real-time, så er det de her tre faktorer, de har. Vi har så lavet den her til nogle virksomheder, der hedder Earned Media. Det den egentlig gør, det er, at den gør den, så kigger den på, jamen hvis jeg kan få at vide af jer, hvad plejer I at bruge af spænd på forskellige ting? Det vil sige, hvad koster det, når I køber et video view hos GoVargo? Hvad koster det for en visning af en app osv.? Alle de faktorer kan vi smække sammen og så sige, hvis vi måler, når I har postet et billede, det har en værdi af alle de views, I har fået. Det er rent Earned Media, det er ikke bare your fan. Det er alt det, I har sparet på, ikke at skulle købe en reklame. Og det korrelerer fuldstændig til det der med at have en own platform, hvor vi så kan sige, jamen alle de her videovisninger, alle de her visninger og posts, det har en værdi, fordi hvis I skal ud og købe det førhen, før der kommer en social platform, så havde det kostet så og så meget. Det er det helt overordnet. Så kan vi så gå dybere ned i vejret, og så kan vi sige, jamen på daglig niveau, hvordan er det så, det rent faktisk ser ud? Den gule streg, I kan se, det er det target growth, det vil sige det mål, som er sat op inden året gik i gang, for hvor I gerne vil hen. Og så kan I altid holde øje på dagligt niveau, så I ikke pludselig bliver overrasket, når noget i december, og hvor det er, hold da kæft mand, jeg er nødt til at ringe og bruge 500.000 på at købe likes, fordi jeg når overhovedet ikke min target for jer. Så den kører lige sådan henover. Og det er selvfølgelig sådan det dybere niveau, hvor jeg kan gå ind og sige, jamen hvad var det, der skete? Det vi så har forsøgt at gøre her, som bliver bedre, det er annotationer. Hvor man simpelthen kan gå ind og sige, jamen lad os lige spørge den, der er ansvarlig for likes inden den her organisation. Hvad var det rent faktisk, der skete den her dag? Så skriver du bare en kommentar her og siger, ja, hvad skete det der? Og så poster den det, og så får den ansvarlig at vide, at der er det her spørgsmål, og det forventes at du svarer på. Det bliver alt sammen gemt i en videnbank, sådan at vi forhåbentlig på et eller andet tidspunkt har et sted, hvor man bare kan søge og få svaret med det samme. Hvis vi så lukker den, så kan vi sige, jamen du vil altid også kunne komme ned på det dybeste niveau, du har lyst til, hvis du sidder og social media manager. Som hedder, at vi har data helt tilbage fra tidernes morgen, til den her side blev startet, og derfor kan man gå tilbage og det, man kan data mine i det her, og så se, hvad er det, der er sket over tid, hvornår er det, vi begyndt at gøre nogle ting rigtigt. Vi kan også gøre det accumulate, hvis man gerne vil se det. Har du et spørgsmål? Har I fandt i Facebook, så er sådan en API? Hvad? Så API-ting. Ja, vi kører alt sammen, altså ikke alt sammen, sorry. Vi kører på Facebook-terapi. Ikke alt sammen kører direkte i det. Det er min ældste bror, der har arbejdet med det her API, siden at det overhovedet kom frem, og lidt før faktisk. Fordi vi var så heldige at få noget adgang til den. Og det vil sige, at langt størstedelen af det kører på API, med de muligheder, vi har i det. Noget af det kører uden for API. Og det er det samme, som vi kan gøre med det her, det er engagement score, du kan gå tilbage og data mine og sentiment på samme måde. Det vil sige, at vi kan gå tilbage i tiden, og så kan vi se, som jeg vil sige. Ja, hvis lidt i forhold til det her, når vi går ud af siden, så handler det mere om, hvad sker der rent handlingsrettet. Det vil sige, hvis vi ser lidt bort fra det her med business objectives og det, er der sådan noget, vi kan gøre rent handlingsrettet, for at forbedre vores tilstedeværelse. I det her tilfælde siger ja. Det kan, fordi i stedet for at poste på et fuldstændig tilfældigt tidspunkt i hver dag, hvor du har lyst til at poste, så kan vi jo fortælle dig, hvornår du døgnet, at der er bedst engagement inde på en side. Det er jo rigtig relevant for virksomheder, der arbejder på tværs af landegrænser for eksempel, fordi at det er svært at vide, om du skal poste amerikansk side, dansk side, hvornår er det rent faktisk, du skal gøre det her. Og det er lige så svært at gøre det i Danmark, fordi er folk aktive i frokostpausen eller den yngre målgruppe, hvor der rent faktisk er i skolerne. Det jeg fortæller jer på et dagligt plan, fordi det skifter igen fra dag til dag, fordi vi ved alle sammen, at i weekenden er det nogle andre tal, der gør sig gældende. Fortæller jeg simpelthen, hvornår er det, vi skal poste. Den kan gå dybere ned i det meste, men en af dem, der er rigtig sjove, det er det her, som jeg også viste tidligere, som er top fans.
Det vil sige, hvem er det, der var de mest aktive inde på den her side? Hvad er det, altså vi kommer til at håbe deres kommentarer op på nu, så du kan trykke på dem, og så kan du se alle kommentarer, de nogensinde har lavet ved jeres side. Så vi laver en profil over, hvem den her bruger faktisk er. Det tror jeg er rigtig interessant. Og vi kommer til at kunne søge på brugerne, så vi kan sige, jamen den her bruger er lige kommenteret, jeg skal til at svare vedkommende. Lad mig lige se, hvad vedkommende har skrevet over tid, fordi så kan jeg komme med det bedst mulige svar. Det er sådan nede på et meget mere operationelt plan i forhold til det, som vi snakker om ude i KPI'erne, som er helt, helt overordnet. Og det her, at jeg så vil tage jer til det, som er kohorteanalyser, som jeg tror på, at det her med kohorterne, det er fremtiden inden for dataanalyse på Facebook, fordi at det er det, der allerede har været det gældende standard i helt normal analyse. Det, som Thomas Frick blandt andet var inde på i forhold til det her med kohorten, det er altså super interessant, fordi vi har brug for at vide, hvis vi går ind og tagger et bestemt gruppe af mennesker, et segment kunne det være for eksempel, og så sige, jamen, hvad er det for en adfærd, de her mennesker rent faktisk har. Fordi når man går ind og kigger på måden, det fungerer på Facebook nu, så kigger man meget på, at det gik fra social graph til interest graph, og til det, der brugte man spørgeskemaer til at se, hvad det var for mente omkring et bestemt produkt. Det vi ser nu, 2012, kommer til at være det, vi kalder behavioral graph. Og det kommer til at handle om den adfærd, som brugerne faktisk viser inde på den side. Og det, der er interessant her på den her kohorte, det er, hvis vi kigger på det her, det er den, jeg kommer til at kunne lave for jer om måned efter december, så vil jeg kunne sige til jer, jamen, hvad var engagement lifetime value af præcis de brugere, der kom ind i den her periode? Og det kommer til at gøre jer i stand til at sige, at i stedet for sådan det her med, at jamen, jeg ved, at mit marketing ikke fungerer, fordi vi opnår det, vi skal. Jamen, hvad hvis man faktisk gik ind og kiggede på de forskellige perioder, I kørte de her mixes, og så sagde, hvem der i hvert fald i form af engagement, hvis det er det, man måler på, havde den højeste. Altså, hvem havde den længste værdi og det højeste engagement? I vil kunne lægge mærke til her, for eksempel, at der var ekstremt meget engagement i juli 2011, der var lige pludselig en kæmpe stigning i engagementet. Der ville vi kunne køre sentiment på dem, på denne her gruppe af mennesker, og så sige, at de var sindssygt engagerede, hvilket jo selvfølgelig det har en stor værdi i sig selv, og den skal man ikke glemme. Men det er klart, at over tid, så er det, når vi nåede ned til tredje måned, altså, så er der stort set ikke nogen tilbage, der stadig er aktive. Hvorimod dem, som vi fik ind i forbindelse med den her periode heroppe, havde en sindssygt lang periode bag sig. Hvor vi fortsætter helt op til, vil sige, til 9 måneder, at vi stadig meget aktive. Det synes jeg kommer til at blive super interessant, hvis I kan forestille jer, at man gør det her altså næste år, hvor vi kommer til at kunne segmentere endnu dybere ned det her, og egentlig faktisk tagge mennesker på interesser på bestemte kommentarer, de har lavet, og så se, hvordan udviklingen er for det individ. Det er super interessant, specielt for til CRM, hvor vi begynder at kunne måle meget mere specifikt, hvor de fleste ved, hvad værdien af en fan i deres kundeklub er, eller et medlem af deres kundeklub er. Vi vil knytte det meget, meget tættere op af den kundeklub, og rent faktisk komme med en value af det. Så den sidste, inden at der eventuelt er nogle spørgsmål, så vil jeg komme med en lille kritik af, omkring det her med dataindsamling, som det er lige nu, og hvorfor det er, at I skal passe en lille smule på, når det er, I er ude og kigger på de her data. Den eneste grund til, at jeg tager det op, og vi kommer med en white paper sammen med DTU snart, der kommer til at klargøre, hvorfor engagement scoren har brug for at vægte en kommentar, og når brug for at vægte, hvor mange likes du har. Men først må jeg gøre det sådan rimelig simpelt, når det er, I sætter de her ting op. Axe Playbook har 2736 likes. Der, de har, som I kan se, sådan, i de sidste 30 dage, der er 66 kommentarer og 56 likes. Hvis I kigger på det helt objektivt med menneskelige øjne, så vil jeg sige til jer, jeg synes ikke, at det er en speciel imponerende side. De har noget godt indhold, og der, jeg snakker bare om, altså det, der er også noget med produkter og sådan ting. Det eneste, jeg kigger på nu, det er engagement scoren, det de kalder en IPM score her. 2,52. Igen, I ved jo ikke rigtigt, hvad det tal, altså det er ligesom i 9.000 point før. Altså det er meget svært at sige, før man faktisk begynder at benchmarke op imod nu. 3 Danmark har noget af Danmarks højeste engagement. Det skyldes, som det blev nævnt tidligere, at det er en kundeserviceplatform. Det vil sige, at der er ekstremt negative kommentarer hele tiden, men den er meget høj.
ligger et sted mellem 100 og 143 i vores engagement score, som tre sætter til en pressemeddelelse rundt omkring, så det ikke er nogen stor hemmelighed. Men som man kan se, så er den meget, meget, meget lavere, end den var hos Axe-Playbook. Og det skyldes en simpel grund, som burde blive rimelig klar nu, når vi til Lego, som har en historisk lav i Havsgård. Lego, de må virkelig gøre det dårligt. Altså, de skal virkelig gøre en arbejde med det her. Og nu siger jeg det sådan en lille smule derinde, ikke? Men det er jo fordi, at ud fra deres score, hvis du dividerer det op med antallet af fans, så vil du altid tage. Der er, I vil aldrig kunne vise mig en side, der har 1 million likes, som har en høj IPM-score. Problemet med det er selvfølgelig, at når I går ud og siger til jeres chefer, at jeg må spille IPM-scoren, fordi det handler om engagement, det handler om loyalitet herinde. Det er også fint nok, I skal bare lade være med at vækste. Fordi hvis I vækster, mens I måler på det her, så kommer jeres IPM-score som udgangspunkt til at falde. Så det vil sige, at det gør det jo lidt svært at benchmarke sig i kopier op på den her. Og grunden til, at jeg siger det her, det er fordi, det er en rigtig fin indikator. Det er kun, når I begynder at snakke om at sætte KPI'er op, og I snakker med jeres chefer og længere op i afdelingerne omkring, hvad det er, I gerne vil måles på. Så kig på grundantagelsen for det. Det er virkelig, virkelig vigtigt, fordi som social media bliver vigtigt i løbet af 2012, og de her KPI'er kommer, så er der folk, der kommer til at miste deres job. Der er folk, der kommer til ikke at få deres bonuser, hvis ikke de når de her targets, på samme måde, som de gør i salgsafdelingen med en kundeservice. Grundantagelser for alt, hvad I laver, er det vigtigste i sidste ende. Det er det også for os. Og det er det, som der er med til i dag.